lytter til en podcast af Must Create for Fanø Krogaard. Vi går på lange linje, mens færgen suser i baggrunden, og bilerne på vej mod os, de ligger i en tæt, lige linje. Inden vejen slår en bugt, og de fordeles i de 6 bilspor ved færgelejet. Det er koldt, men forfriskende. Vinden fra Vadehavet, den sniger sig langsomt ind over øen, mens solen leger kispus med de sporadiske skyer på himlen. Vi går forbi Færgevej, og i det fjerne så kan vi se Krogårdens rene, hvide facade lyse Nordby op. Det røde tegltag, det ligger som en lun kashmirhue over bygningerne. Omfavnende og beskyttende, men elegant og blødt med let svejende tagfod. Det summer allerede af liv bag vinduerne, og mange genskær fra lysene indenfor, de minder os om, at det er en mørkere tid. Mette Hyttel tager imod os ved indgangen til de 3 stuer, som er en del af Krogårdens restaurant, der er tilgængelig for alle gæster. Vi sætter os for en kort stund indenfor, indtil væksthuset på terrassen er varmet godt op. Jeg er Mette, og jeg er været inde og bestyrer på Fanø Krogaard. Jeg har været med til at få krogen i gang, været med til at finde ud af, hvad vi skal være for et sted. Og jeg er her i det daglige til at få styr på hele husets gang. Er vores personale glade? Er vores gæster glade? Fungerer huset rent funktionelt? Skal vi have nogle andre løsninger nogle steder? Hvordan er vi over imod Fanøs erhvervsliv? Hvordan er vi over mod Fanø generelt? Hvordan får vi de lokale bragt indendøre? Hvordan får vi sjællænderne indendøre? Hvordan får vi tyskerne indendøre? Hvordan får vi budt folk ind, og får vi det gjort på den rigtige måde? Er det rigtige mad, vi laver? Snakker jeg om sammen med vores køkkenchef Kasper. Og så har jeg sådan noget med min telefon, den ringer hele tiden om alt muligt. Men min rolle er egentlig at få huset til at fungere. På alt det, man ikke tænker på, der skal til, for at hus fungerer. At få huset til at fungere, det betyder også, at det er Mette, som er ansvarlig for julen på Krogården. Og det har krævet mange tanker om, hvad julen er, har været og skal være. Julen for mig 2020 og julen generelt på Fanø Krogaard, det er jo mega vigtigt, at vi får lavet nogle traditionelle ting, der bare hører til her på Fanø Krogaard. En tradition og en kultur, der gør, at det er vores helt egen her på Fanø Krogaard. At både vores ansatte, men også ud mod vores gæster, får en følelse af, at det, der sker her i vores lille hus, det er helt unikt. Det er jo ikke unikt i forhold til, hvordan julen måske var i gamle dage, men det er meget unikt i forhold til, hvordan julen den er i dag. Fordi julen er meget, meget forskellig i de forskellige danske hjem. Og jeg kan jo egentlig godt lide tradition og kultur og alt det, der hører julen med, som man kan huske som barn. Og som jeg tror, at mange ikke får lov til at opleve som barn i dag. Og jeg tror, den har været endnu bedre, end for da jeg var barn. Jeg tror, den har været meget, meget mere unik, end den er i dag. Nu flyder den lidt for meget sammen med Halloween, og med vinterferie, og med sommer, og LaLandia, og alt muligt andet, hvor at
Jeg synes, det er vigtigt, at vi kommer tilbage til, hvad julen egentlig er kommet til for. Jeg snakker ikke tilbage til, at den kommer fra USA og den alt muligt. Vi snakker julen, som vi kan huske, den danske jul. Peters jul. Der skal være med røde, gammeldags julepynt og gran og duften af jul fra køkkenet og tændte stearinlys og varme generelt. Altså for mig har det altid været det der med, at hvis man er ude, og man er rigtig blevet sådan rigtig vejrbit, og det er koldt, og det er... man fryser sådan helt ind til benet. Så den der følelse af at komme ind et sted, hvor der bare er mega varmt, hvor du sidder i et kvarter, så dine kinder ildrøde, fordi du har simpelthen bare været så kold, og nu er du blevet så dejligt opvarmet. Det er det, jeg gerne vil have, folk de skal kunne komme herind og få den følelse. Peters jul, den gamle julefortælling i digtform om juleforberedelser, festligheder og tiden efter helligdagene. Den har i århundreder været en fast del af december i mange danske hjem, og det tager tid at få skabt en sådan tradition og julekultur, men mange bække små gør en stor å. På kroen starter den å ved krogårdens kerne, personalet. Altså jeg tror, vigtigst er, at man starter ved kernen, og kernen for os, det er vores personale. Og det er vores lille familie. Og det er vigtigst, at dem, der er på arbejde hen over julen, de føler julestemning. Fordi hvis ikke de føler julestemning, så kan vi ikke få følelsen frem i vores gæster. Så det vil sige, at vi skal have en pakkekalender. Hver ansat skal have ud og købe en pakkekalender, eller en gave til deres kollega. Så kan vi køre det i ring. Så hver dag der er en ansat, der skal åbne en pakkegave. Der skal julestemning omkring det, at deres familier skal kunne have lov til at komme her og fornemme den her følelse også. Der skal dufte jul helt basalt. Der skal være lagt værdi i, at man, når man møder ind, der bliver tændt op i brændeovnen, der bliver tændt stearinlys, og der bliver lige tændt de der ting, der skal bimmel og vammel her. Og at alle iblandt personalet har en følelse af, at det er jul. Og også bare det at italesætte over for dem, at vi skal have en jul på Fanø Krogård, og vi kan fornemme, at der allerede er en masse, der glæder sig. Der er en masse, der glæder sig til jul på Fanø generelt, fordi der er lyskæder i gaderne, og tænk nu, hvis det kunne blive hvid jul, hvor smukt hele Fanø kunne blive. Det er jo sådan noget, hvor man tænker, at vi kan allerede nå derhen med vores lille familie her, at de kan få den følelse, og de kan glæde sig til jul, så skal vi jo gerne kunne få gæsterne, der kommer her, til at føle det også. En af de måder, hvorpå gæsterne skal kunne mærke julestemningen på krogården, det er via pynten. Klassiske ornamenter, lyskæder og et juletræ er en del af planlægningen. Men pynt er ikke bare pynt. Der skal være et formål med det, en betydning og en glæde. Altså det er jo med til at skabe stemning, kan man sige. Vi er ikke ude i, at der skal være, at kroen her, den skal lyse rød og gul og grøn, og så man kender de der huse på vejen, der bare er gået helt amok. Vi snakker traditionel, klassisk, fin jul. Det vil sige, der skal være lyskæder, der skal være gran, der skal være et juletræ. Det er et must. Men der skal ikke ligge julegaver, der er pakket ind, papkasser, der er blevet pakket ind under juletræet. Der skal være julegaver, der skal gives til folk. Om det er gæster, der kan få lov at få en julegave, en lille ting, hvis de lige har været ekstra søde. Eller om det er vores personale, der skal have en gave. Eller om det er en helt særlig, der bare skal have lov til at få at vide, at de er helt unikke, og derfor skal de have en af gaverne. Men der skal ikke ligge noget, der skal ikke være noget her, der ikke, nu bruger jeg et engelsk ord, men er fake. Altså vi skal ikke, det skal være autentisk, og det skal være jordnært, og det skal være følelsen af alt det, vi mange af os kender, men det måske bare er gemt lidt. Vi alle ved jo godt, hvad en traditionel jul er. Det er bare glemt lidt. Det blev glemt i flamingo, juleophæng og citroner og croissanter og hvad der ellers ikke er kommet på juletræet de sidste par år. Vi skal tilbage til, stokken, den der lille fine stok og trommen og julemanden og alle de der ting, vi kender som en god gammeldags jul. Og det skal være sådan lidt eventyrligt, lidt drømmende. Vi kender alle traditionerne, og det er vigtigt, at de ikke bliver glemt. Den gode gamle jul, eventyrlig og drømmende som den er. Det handler om at holde fast i de gamle værdier og huske det, som man kan lide ved julen. Det, der er med til at forme den. Og i Mettes tilfælde, der var det synet af et lille guldhus med lys i, som stjal hendes julehjerte, så at sige. Et meget sjovt eksempel er faktisk, at jeg
kom til at kende en dekoration. Jeg vidste ikke navnet, men jeg kendte en dekoration, som jeg synes var sådan rigtig, da jeg sad med min mor, som også spiller en væsentlig rolle her på kroen i forhold til hendes dekoration og pynt og indretning. Der siger jeg til hende, at hvis vi skal lave jul nede på Fanø Krogård, sådan rigtigt, så skal vi simpelthen have noget af det her julepynt her, fordi det har jeg set, og det synes jeg bare er rigtig dansk jul for mig. Og jeg finder et billede af det her julepynt, og så siger min mor, jamen det der Jette Frølich. Så siger jeg, okay, du kender hende. Jeg troede bare, det var sådan et eller andet nymoderne, noget jeg har set i København. Ja, Jette Frølich, hun har været kendt i mange år. Det er mange i min generation, der godt ved, hvem hun er, og hun har lavet designs for Holmegaard og Georg Jensen og Royal Copenhagen og alle de store. Nå, okay, sjovt nok. Jamen, så bakker det jo meget op omkring, at hun er, hun er en figur, der virkelig har været, hvis man snakker jul og julepynt, så er hun en klassiker. Hun er en original. Nå, jamen, så skal vi da helt klart have snakket med hende her. Og jeg begyndte så at arbejde lidt mere i det, og så kunne jeg faktisk se, at Jette, hun er kendt for at lave juleudstillinger. Hun har blandt andet en juleudstilling inde i Tivoli, og hun har også en juleudstilling i sit private hjem, hvor hun åbner op for at komme ind og se hendes julepynt i hendes private hjem, som jeg inde i mit fantasi i hovedet tror er helt magisk. Men hun er vant til, hun er kendt for at lave papirklip, ligesom man tænker, en jul skal være. Og så ringede jeg sådan set til firmaet Jette Frølich, så noget, som det nu er blevet i dag. Så snakkede jeg med hendes søn, og hendes søn, han er faktisk i firmaet i dag, som han har overtaget det, men med den vision om at skulle klart videreføre hans mors gode smag af julepynt. Men Jette Frølich er stadig aktiv i en alder af 80 år. Der er hun stadig en aktiv kvinde, og jeg må sige, snakken med hendes søn var faktisk, at det var nærmere sønnen, der skulle fortælle moren, hvad hun ikke skulle, end det var moren, der fortalte, hvad hun kunne. Fordi jeg tror da ikke, der var grænser for, hvad Jette hun selv ville kunne. Men Jette var heldigvis klar på. Hun havde lige brug for at komme over og se, hvad er Fanø Krogård for et sted. Noget, hvor hun kunne se hendes produkter leve. Og det har hun så været, og hun skal være med til at pynte en af vores stuer op her på Fanø Krogård. Hun skal pynte den stue her på kroen, der hedder Den Fine Stue, som er vores sted på kroen, hvor vi inviterer vores gæster ind til, når vi lige skal sørge for, at de skal ekstra forkæles. Og her skal de så også bare lige forkæles af Jette Frølichs julepynt. Og så skal resten af kroen egentlig bare have lov til at være Peters jul. Men det produkt, jeg har mig allermest draget af, det er faktisk, hun har et lille guldhus, hvor man kan sætte lys ind i. Så når man har det der lille guldlys tændt, eller hus tændt, så kan man se, hvordan der kommer lys ud af vinduerne og dørene. Og lige sådan, som jeg forestiller mig, at Fanø Krogård skal se ud udefra. Vi rejser os fra den varme stue og går ud på terrassen. Terrassen er belagt med teglsten i sildebensmønster, der diskret føres hen mod væksthuset. De mange glasruder bliver lyst op af pejsen, og den mørkegrønne stålkonstruktion står solidt placeret ved siden af et stort elmetræ. Vi sætter os ind i væksthuset, og her er lunt og dejligt, og på sædepladserne er der tæpper og lammeskind at varme sig med. En kvinde går let og elegant op ad trapperne til terrassen. Hun er pænt, men afslappet klædt, og med sig har hun en rødbrun cockerspaniel, som troligt følger hende. De lange, krøllede ører gynger fra side til side, mens dens runde øjne søger hendes igen og igen. Hun snakker kærligt og beroligende til den, mens hun smiler. Jette Frølich og hunden Charlie sætter sig hos os. Hendes stemme er lys og fuld af livserfaring. Den rigsdanske dialekt lyder nobel, men varm. Korrekt, men man kan nok til et bandeord hister her. Vi præsenterer os og sætter kort Jette ind i, hvad podcast er for noget. Det har hun nemlig ikke rigtig prøvet før, på trods af en 50 år lang karriere og et 80-årigt liv, der har budt hende alt fra Washington til Paris. Og Jettes juleeventyr, det er ikke slut endnu. Kreativitet er nemlig ikke sådan at stoppe, og det skal den heller ikke. Det kan jo som min far sige til ham, så hvad vil du gøre den dag, du udtørrer? Ja, man kan ikke, enten har man en kreativ linje, og hvis man bruger den, så kommer der mere. Ikke? Men hvis du ikke bruger den, så kan jeg godt sige dig, så vil den forsvinde. Jette Frølich holder ikke jul. Hun laver jul.
Og det er noget, som hun ikke går på kompromis med, uanset hvilke fristelser der måtte være. Jeg havde min kæreste der, ikke, så vi havde 20 år. Han havde mit hus i Frankrig, og så sagde han, jeg kan forstå det, tage med ned og bo hos mig. Kan du tage hjem 2 måneder og lave jul, og så kan du være hernede i Sydfrankrig. Så sagde jeg, enten er du med i vognen, eller også er du ikke med. Og der arbejdede jeg jo for 3 firmaer, så der kunne du se, hvis du kunne se mig sidde dernede i Sydfrankrig og sådan tænke, jamen jeg er jo hjemme, jeg er ikke hjemme før i 2 måneder. Så ville de hurtigt finde en ny. Nej til Sydfrankrig, men ja til julestue, udstillinger og pynt. Og nu er turen altså kommet til Fanø Krogård. Dog blev det ikke helt, som hun havde forestillet sig. Når jeg hører Krogården, så tænker jeg jo lidt på en krogstue. Og så tænker jeg lidt, det er jo ikke sikkert, at mine ting, de er nok lidt for sofistikated, lidt for fine, du ved, sådan guldet og elegant og sådan noget. Og så kom jeg jo ind i spisestuen, den kalder den spisestuen, ikke? Den store. Den fine stue. Den fine stue, ikke? Ja. Og ved du hvad, jeg kunne med det samme se, jeg kunne lide farverne. Det var den der sådan gråbeige der, ikke? Og de hvide gardiner, og det hele var, alt var kvalitet, lækkert, ikke? Og du ved, så begynder jeg jo straks at blive glad for at tænke, her ville mine ting jo se rigtig, rigtig godt ud. Så jeg var positiv lige fra, at jeg kom ind i den der stue. Men specielt den, fordi jeg startede nemlig med at gå ind i kaminstuen, og så tænkte jeg, den er lidt sjov, den der med kaminen, ikke? Eller pejsen, eller hvad du vil kalde den, ikke? Men den er jo ikke sådan en, man går ind og pynter, fordi den er pyntet i sig selv, ikke? Og den stue er der så mange ting i. Så det der med, der sagde jeg jo allerede, da jeg gik igennem hele krogstuen, eller hele hotellet, ikke? Kalder I det hotel? Nej. Krogen. Ja. Der kunne jeg jo allerede se, hvor det ville blive med vinduerne hovedsageligt, jeg ville pynte, fordi at der har du udsynet ud mod havet, ikke? Og det giver jo en helt fantastisk baggrund. Lyst om dagen, det kan blive sol og alt muligt, og så om aftenen mørkt. Så hvis jeg har nogle ting, som netop er guldet, som jeg havde forestillet skulle være, så når du sætter lyslygter, så ser det fantastisk ud om aftenen, når du er mørkt derude, og så har du det der glimter. Så det er jo det, jeg kunne se. Vinduerne kunne være fantastiske at pynte, men derfor synes jeg jo alligevel, at der skal være en lille bitte ting på bordet. Sådan så, at når man sidder, for der er mange mennesker, der jo ikke sidder, når de spiser, sidder de jo ikke og kigger ud, men så sidder de og ser på maden, og der er det ret sødt, at der står en lyslygte, eller en lille fe, eller sådan en eller anden lille ting, ikke? Så de lige igen kan få den stemning, jeg gerne vil have. Du kan jo ikke begynde at have noget, der skal jo ikke hænge noget, og det er jo ikke på den måde, at det skal overdekoreres. Men jeg havde nemlig faktisk forestillet mig, at der måske herude kunne stå et juletræ, men bare med lys på, der behøver ikke så meget pynt, men det kunne der godt for mine ting, er jo mad af der metal, ikke? De kan jo sagtens tåle fugt og alt muligt, og det ville være så yndigt, man kom forbi og så det der juletræ med lys på, ikke? Men Mette talte om, at det ville også være sødt, at der var et inde i spisestuen, det er en finstue, foran døren, og det kunne jo også være yndigt, og ligesom samle de ting, der var i vinduet, hvis det nu var feer, nu siger vi feer, så kunne der være de små feer, de er i forskellige størrelser, de kunne så være på juletræet. Så kunne man ligesom samle ting op, fordi det er ret vigtigt, at man ikke laver for meget forvirring. Det skal ikke være 1000 ting, vi skal have, fordi så vil det være, så giver det, altså så virker det ikke, så er det ikke effektivt. Men i det øjeblik, du ligesom, at der er en linje mellem det, så lægger man mærke til det. Så derfor så har jeg forestillet mig, at det skal være stort, småt, ikke? Og det har jeg også, hvis nu Mette siger, at jeg vil egentlig hellere have noget guld. Jeg har sådan en guldkranse, som jeg lavede sidste år, ikke? Og der er så små fugle på, så kan du så sige, altså også i messing, ikke? Så kan man sige, hvis det er dem, der har i vinduet, de er i 2 størrelser, ikke? Og så har jeg fuglene som sådan små klipsefugle, og dem kunne du sætte, hvis du havde en gren på bordet, så satte man sådan 1 eller 2 af de der fugle på. Så var det tema, du ligesom sådan dekoreret med, ikke? For temaer, jeg kører altid med temaer. Og det, når jeg laver en ny kollektion, så hvad skal temaet være i år? Hvad skal det være fugle? Skal det være træer? Skal det være juleroser? Fordi folk spørger altid, hvad får dig til at vælge museet matgrøn? Ja, min yndlingsfarve er de gustavianske farver. Og det er helt tilbage fra min barndom, hvor jeg broderede håndarbejdsfremme. De havde de der naturgarner. Og det er de der farver, som jeg elsker, du ved, sådan matgrønne, matblå og gul, altså den gule, ikke skriven, men altid det der, de lidt dæmpede farver. Og så sammen med guldet, ikke? Det giver lige det der
matte og det blanke. Kontraster, jeg elsker kontraster. Tanker om udsmykning og dekoration popper hele tiden op, hver gang hun går ind i et rum. Det er sådan, det er at være Jette Frølich. Hendes hjerne tænker konstant kreativt. Den arbejder hele tiden, og tanker bliver til handlinger, der strømmer ud i hendes hænder, der ikke kan lade være med at rette lidt på dugen eller rykke en lysestage et par centimeter. Er det typisk for dig, når du kommer ind i et rum, at du forestiller dig, hvordan Ja, jeg kan ikke se noget. Hvis du tog min hjerne og gik ind i den, du kan ikke vise mig noget, uden at jeg danner billeder med det samme. Og det er helt tydeligt. Når hun får til opgave at udsmykke et rum, så handler det om at finde balancen mellem pynt og potentiale. Det er ikke alle steder, at Jettes kunst og det pågældende rum kan smelte sammen. Det handler om de rette kontraster, lidt ligesom rigsdansk og kantede banord. Og selvfølgelig er der nogen, der er mere interessant end andre, for kommer jeg et sted, hvor der er disharmoni, ikke? Altså, jeg ikke synes, det ser sådan ud, som jeg gerne vil have til at se. Så som om min hjerne siger, nej, det behøver du ikke spekulere på det her, for her skal du ikke udsmykke. Altså i det øjeblik, jeg går ind i en opgave, som om, at det er den eneste overhovedet, jeg er interesseret i. Og det er også derfor, når jeg laver mine ting, at jeg er 100% engageret. Ellers er det ikke min interesse. Det der at lave en halv ting, det kunne jeg ikke drømme om. Det findes ikke. Hvad Jette derimod er interesseret i, det er natur og arkitektur. Det er her, hun finder sin inspiration i form af temaer og farver. Naturen har givet hende et helt særligt forkærlighed for de gustavianske farver, mens arkitekturens stramme linjer er lækre, som hun siger. Nu skal du høre, det er ikke andre designere, eller andre som julekunstnere, eller hvad man nu skal sige. Det er ikke det, der inspirerer mig. Det, der inspirerer mig, det er faktisk, inspirationen kommer jo fra, altså for eksempel nu er jeg meget glad for den gustavianske stil, ikke? Så, og huse elsker jeg, sådan et hus som det her, ikke? Det er jo noget med, så ser jeg vinduerne, og så ser jeg gesimser, og så det er mere, jeg ville jo have været arkitekt i sin tid, og jeg er utrolig glad for arkitektur. Og det inspirerer mig altså meget. Det er sådan linjer, kan du forestille dig, linjer og sådan harmoni, og det er der jo meget i de velbyggede huse, altså dem, der er veltegnet, ikke? Og som folk kan indrette. Så det er, jeg vil sige, min inspiration, og så naturen. Det er jo min største inspirationskilde næsten. Jeg kan kigge ud og tænke, hold da op, den gren der, nej, hvor er den lækker, ikke? På et eller andet tidspunkt, så kan det være, at den kommer ind i det. Så jeg er og fugle, ikke? Altså, så natur er noget, der inspirerer mig. Så du kan sige, det er ikke noget med at gå ind et sted, for eksempel, jeg skulle lave udstillinger i Enos Bolighus, ikke? Det var jo ikke noget med, at jeg tænkte, hvordan pynter de her? Det var altid mig, der tænkte på, hvordan skal vi gøre det her? Ikke? Skal det være grænse, eller skal det være fugle, eller sådan noget? Og jeg dannede mig med det samme et billede om, hvordan jeg synes, det skulle se ud. Selvom hun har en forkærlighed for de matte og rolige farver, så betyder det ikke, at det er den eneste rigtige måde at pynte på. Julen er nemlig meget mere end poleret messing, fejlfri rødgran og snorlige hjerter. Altså, mit eget juletræ, hvis du spørger, hvordan det er, så er det fuldstændig Peters jul. Altså, Johan, min søn, ikke? Han siger, altså, du er ikke nogen god sælgermor, fordi når så kommer damerne, du ved, og siger, nej, i år har vi nogle børnene flyttet, så vi har kun Jette Frølich. Så siger jeg, det var dog frygteligt. Jamen, er de ikke glade for, at det er deres ting, vi pynter med? Jamen, det er jo ikke det, der er meningen med julen. Julen er minderne, og det er noget med, at man skal tænke på sin barndomsjul, og man skal hele tiden, man skal også have nogle af børnenes ting, og man skal have både pæne ting og grimme ting, det hele. Det er jo det, der er karakteristisk ved julen. Det er følelsernes tid. Det er der, hvor det hele er ligesom når højdepunkt. Det er der, hvor man tænker på hinanden, det er der, hvor man gør noget. Ikke? Og derfor har jeg jo mit juletræ, når min julestue er overstået, ikke? Så bliver alle de designede juleting, bliver pakket pænt ned, og jeg har sådan et sted, hvor jeg har alle dekorationsting, ikke? For de kan kun bruges til dekorationsting, når de har været brugt, ikke? Men det er jo mægtigt godt at have, når man har bestemt forskellige steder. Og så kan jeg sige dig, alt hvad børnene har klippet, og alt hvad mine børnebørn har klippet, der er selvfølgelig også nogle unika ting af mine ting. Nogle af de der første ting, jeg laver, det kan jeg jo godt lide. Hvor går man af dem? Jeg har sådan en raritetsskab, ikke? Det du kan tænke på 50 år klippet, ikke? Altså et par ting, ikke? Så derfor så tager jeg jo en gang med og siger, det skal jeg på juletræet i år. Og så er der trommer, så vi synger jo højt for træets grøntop, vi synger jo alle de traditionelle, så der skal jo være både altså med trommer og syede ting og strikkede ting, og det hele skal der være der. Flaggirlander, lametter, alt er der. Levende lys selvfølgelig, ikke? Det er et meget traditionelt juletræ, og
Alle børnene elsker det. Og så var der jo en gang, hvor jeg sådan sagde, de synes jo, at det kunne kun være mig, for jeg pynter nemlig en bestemt måde. Jeg pynter med i klaser, hvis du kan forestille dig det, at i stedet for, at der er, hvis du skal have kræmmerhuse og en kurv og en kugle, bare for at tage 3 ting, ikke? Så er det ikke sådan, så jeg har en kurv der, og en kugle der, og et kræmmerhus der. Så samler jeg ligesom 3 kræmmerhuse sådan sammen, laver en lille klump der, og så har jeg 2 måske kun 2 kugler, og en enkelt kurv der. Så på den måde laver jeg sådan, så at dit øje fokuserer på den der klump, der er der. For hvis du har det bum, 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 ud over det hele, så kigger du på det og bliver forvirret, og du kan ikke se noget af det. Så ser du, altså på afstand kan det godt se meget sødt ud, ikke? Men det er meget, meget mere beroligende for dig at kunne sidde, og du kan se, hvad det egentlig er, når man pynter i klasser. Så det er sådan meget karakteristisk for mig. Det er ligegyldigt, om det er traditionelle ting eller hvad, så er jeg altid klasser. Og jeg vil, hvis jeg skulle være her, ikke, så ville jeg jo altså lave sådan en eller anden form for opsætning, kan du forestille dig, ikke? Hvor man så siger, det ser jo godt ud sammen, ikke? Nu den lille i vejen, den kan rykkes lidt tæt op på den der, ikke? Mit øje har altid gang, eller min hjerne er altid i gang med, hvor ville det være sødt, hvis de havde gjort sådan og sådan, ikke? Men jeg kan jo ikke rende rundt og fortælle alle mennesker, hvad jeg synes. Det er jo heller ikke alle mennesker, der synes, jo, mine venner vil jo gerne høre, fordi jeg har fået det der prædikat om Jette. Hun ved godt, hvordan det skal se ud, ikke? Men jeg siger altså, nej, det ved jeg ikke, fordi det er jo individuelt. Altså, jeg kan jo ikke gå ind og sige til dig, du skulle gøre sådan og sådan, for du vil sige, sådan ser jeg ikke mit hjem. Altså, det er jo det der med at finde ud af, hvordan er andre mennesker. Jeg blander mig jo ikke i deres smag, fordi jeg kan godt gå ind måske og rense lidt ud, hvis jeg blev bedt om at komme ind med et hjem, hvor der var millioner af ting, ikke? Så vil jeg sige, prøv lige at samle dem lidt, ikke? Så er det meget med, altså nemmere at overskue, men du kan tro, jeg er ikke den, der går ind og siger, nej, jeg ved bedre. Det gør jeg ikke. Altså, men jeg kan godt ind i mit hoved tænke det, men man har jo lov til at tanken og tøjfri, ikke? Når Jette har en pointe eller understreger et standpunkt, så slår hun bestemt pegefingrene ned i bordpladen. Hendes hænder de er fine og bløde, men de er også præget af utallige timers klipning. Man kan næsten ane en permanent fuge fra saksens ring på tommelfingeren. Når hun laver fakter og gestikulerer, så er hendes højre hånd nærmest i et saksegreb. Så dybt ligger håndværket i hende. Og det gør traditionerne også. Eneste man ikke skal røre, det er min gamle jul, ikke? Mit juletræ står det samme sted i mit hjem. Det er de samme ting, jeg har nogle trælysestager fra Sverige. Det var jo dengang, det var der Ingers Bolighus var Ingers Bo, ikke? De havde de skønne, altså svenskerne har jo lavet nogle rigtig, rigtig skønne juleting, altså dengang lavede det i træ, ikke? De er altid på, og så nogle af mine papirstakitlysmanchetter, der er røde, og så er der røde tulipaner, det er der altid, du ved, de små juletulipaner, og så er der nogle af mine juletræer eller noget i guld. Er der en bestemt tradition, der bare for dig er vigtig, der har fundet sted? Altså, ja, men det kan jeg godt sige dig. Der er 2 ting, ikke? Det er, at vi går i kirke. Går i kirke til, og nu siger vi jo sådan lidt arrogant, ikke? Og skal vi tage 1 forestilling eller 2 forestillinger, fordi at komme ned i Søllerød Kirke, der kan du regne ud, at der er jo altså kø, fordi så mange mennesker skal der, og der er jo masser af mennesker, der kun går i kirke i juleaften, ikke? Jeg elsker at gå i kirke. Jeg går nu jeg har faktisk tegnet sognebånd med Høsterkøb Kirke, fordi de har den skønneste præst, som jeg er så glad for, ikke? Og der skal vi ned, og der hører vi så gudstjeneste der, ikke? Og så tager vi hjem, og så kommer altid mine nevøer og niecer. De kommer, og så får de et glas julegløgg, og så drager de videre til, hvor de skal holde deres. Og så er alle mindre, og så er det traditionelt, fuldstændig traditionelt jule, altså risengrød, og med mandelig og med mandgave, and med rødkål og brunede kartofler, og så knas bagefter. Og det er der altid, og det er altid de samme julesalmer. Vi siger, jamen der er ikke noget, der bliver rokket ved. Det er, sådan skal julen være. Og så første og anden juledag, ikke? Der ligger jeg jo på sofaen, spiser marcipan og ser Sound of Music. Og det hører med. Altså, jeg kan simpelthen ikke, jeg har nogle sådan barnlige, banale ting, men altså for mig er det, giv mig ligesom hvad marcipan overhovedet kan spise, ikke? Det er lækkert. Det er ikke kun hænderne, der er en kombination af feminin lethed og håndværkets hårde natur.
At balancere det følelsesrige og betydningsfulde og forretningslivets kompromisløse krav, det kan være svært, for det skal betyde noget. Det skal være noget, og hvor skal man så starte? Så laver jeg det der med, at jeg begynder med min saks at klæbe i papir, uden at egentlig at ane, hvad er det, jeg vil klæbe. Vil jeg klippe blomster, vil jeg klippe træer, vil jeg klippe stakitter, vil jeg lave, for jeg har med også stakitter og sådan noget. Ikke? Så klipper jeg bare ud altså af fantasi. Ikke? Og jeg klipper, for det eneste, der beroliger mig, fordi min hjerne kører på højtryk deroppe, og kan overhovedet ikke finde ud af, hvad retning. Det er jo, når jeg skal starte med en ny kollektion. Ikke? Og der er det så, at jeg bliver roligere med hånden. Jeg bliver trættere, men jeg bliver ved og ved, fordi det er det eneste, der flytter mig. Altså du kan forestille, at min hjerne altså idéerne skal jo flyttes, ikke? Det er jo noget med, at du skal rydde noget til side, og alligevel skal du jo være modtagelig for det. Så det er jo hvordan min hjerne fungerer, ved jeg jo ikke. Men det er jo sådan, at jeg så har siddet, det kan være i 8 dage, 10 dage eller hvad, hver dag, klippe fra morgen til aften og være rigtig frustreret, ikke? Og gå i seng og tænke, du kan ikke noget. Jeg mister madmodet og tænker, du har aldrig lavet noget pænt, og du kan ikke noget og sådan noget, ikke? Og så ringer jeg til en af mine døtre, hende der er grafiker, og så siger jeg også, jeg kan jo ikke, jeg har jo aldrig lavet noget pænt. Lidt mor, noget pænt har du der. Du kan jo sådan kigge dig rundt i din tandstue og se på det der. Jamen, det er jo ikke noget. Ting, jeg har lavet, det er jo ikke noget. Når jeg ser på en juleflaske, eller hvad jeg har lavet, så siger jeg, at den kan jeg vel ikke have været mange timer om at lave den der, ikke? Og når jeg så skal starte på en ny, nu skal jeg lave nummer 42 juleflaske, ikke? Og jeg tænker hele tiden, 42, jamen hvilken emne skal jeg nu tage, ikke? Og du kan jo blive ved med at finde emner, fordi folk siger jo altid, jamen, nu har du haft kaminer, du har haft rensdyr, du har haft snemænd, du har haft vinduer, du har haft juletræer, du har haft det hele. Du kan altid, hvor mange måder kan du sætte 12 mennesker til bords? Det er jo uendeligt næsten, ikke? Og det er jo derfor, du kan dreje dit hjerte. Hvis du siger, kan du ikke lave dit hjerte til mig? Så siger jeg, jamen hvilket hjerte? Jeg kan bare lave et hjerte. Jamen jeg laver ikke bare et hjerte. Altså, er det noget, du skal give til en, du elsker, eller er det noget, der skal hænge på et juletræ, eller noget, der skal noget i, eller hvad er det skal? Jeg skal vide, om det hjerte skal sige dig noget. Jeg kan ikke lave noget, uden at det har en betydning. På trods af sin egen selvkritik og beskedenhed, så forstår Jette at tage imod et kompliment. Særligt, når det omfavner hendes kærlighed til Danmark og den danske jul. Hun klapper nænsomt Charlie, mens hun fortæller videre. Jeg har været på rigtig mange ambassader i de forskellige, i Amerika, Washington og Paris og sådan noget. Og der har jeg jo haft fornøjelsen af, du ved, mange smukke stuer og kunne pynte dem, ikke? Og der, altså, jo, jeg havde en i Washington, for det var altså helt utroligt, som det klingede der. Men det var også, fordi hele stemningen blev så god. Der var sådan en journalist på Washington Post, der kom over, så nej, nu kommer Martha Stewart, det er Danish Martha Stewart, ikke? Og jeg tænkte, sådan er jeg jo ikke tænkt. Vel? Ja. Og så fulgte hun mig altså hele tiden. Så sagde hun, dear, have you made all that day? Og så sagde ja, det har jeg jo ikke. Og så sagde hun, it's so gorgeous, you're so fantastic. Og du ved, hun blev mere og mere overvældet over, have you made it by your own hand? Ikke? Altså det var også det der med, at jeg sidder og klippede det hele. Altså nu ved jeg godt, det er standset, men hun var så fascineret, at jeg kunne lave de der små bitte detaljer. Og så skulle vi jo have vi skulle have gløgg, og vi skulle have snaps, og vi skulle have vin og alt muligt. Og hun blev altså mere og mere høj, og så sagde jeg, you have to be careful, da hun drak snaps, som om det var øl, ikke? Og så sagde hun, og hun blev mere og mere kærlig, hun klamrede rundt om mig, du ved, ikke? Og til sidst er hun altså også nede på gulvet, ikke? Nå, og der er det, så, du ved, så føler jeg jo, så er jeg jo altså lidt en succes, ikke? Og så da jeg skal sige godnat, så siger Ulrik Federspiel, han var ambassadør derovre, så siger han, Jette, hvad har du lyst til? Så siger jeg, ja, jeg har lyst til at komme i seng. Der havde jeg jo altså puklet hele dagen, ikke? Fordi jeg skulle jo ud og finde grønt i haven, og de havde bestilt mistelten, du ved, der skulle være sådan nogle mistelten, ikke? Og så får jeg en æske med tre små grene, du ved, som var sådan her i længde. Og jeg, hele mit indebord skulle have været med stor mistelten henover, og skulle jeg have hængt ned der, ikke? Nå, så det blev, jeg fik lov til at klippe ud i haven, så det blev alt med en anden grøn. Og så sagde han, Jette, det er jo en af de dage, hvor man er stolt af at være dansker. Så kan du tro, at jeg var lige tude over, at tænk, at han kunne sige sådan noget der, ikke?
Vi rejser os fra væksthuset og går ind i den fine stue, som er det lokale, hvor Krogårdens overnattende gæster får serveret en særligt tilrettelagt menu. Lokalet er smukt og respektfuldt renoveret med tanke på Krogårdens traditionelle materialer og historie. Det giver anledning til en snak om traditionelt håndværk. Jette holder nemlig kompromisløst fast i at arbejde med saks og papir. Hvorfor holder du fast i de gamle værdier i forhold til din kollektion? Ja, men det gør jeg simpelthen fordi, at hvis jeg ikke har føling med materialet, så kan jeg ikke lægge noget ind i det. Altså, jeg føler selv, at når jeg sidder med den der saks, så kommer mine tanker ud gennem min hånd ud i papiret. Og det er derfor, du kan ikke tage papiret fra mig, fordi det var det, jeg ville komme hen til, synes jeg kunne arbejde med hurtigere, hvis jeg lavede det på en computer. Ikke? Så sagde jeg, jamen så kan jeg jo slet ikke. Altså strukturen er utrolig vigtig for mig. Og det er jo fordi, jeg synes, at jeg har altid elsket det der med at sidde med noget i hænderne. Fordi når du sidder med noget i hænderne, så kan du bruge din hjerne. Ikke? Det var jeg jo meget uenig med mange i skolen om, fordi jeg havde jo også noget med, at jeg sad og syede under bordet. Ikke? Og min mor synes, jeg var alt for... Jeg mener ikke selv, at jeg var et barn, men jeg syede altid rigtig meget. Ikke? Og så lavede jeg det, når mor så sagde, at farmor havde været altid ved siden af, ikke? Så de kunne se mit lys. Men så gør jeg jo det, at jeg lavede sådan et stativ ind under dynen med en lommelygte foran, så kunne jeg jo ligge syg indunder. Ikke? Så vidste hun jo ikke, hvornår jeg stoppede, og hvornår jeg ikke. Fordi jeg havde jo altid mål, når jeg startede om sommeren, der startede jeg på at lave alle de der julegaver. Jeg lavede jo alt til tante og mormor og farmor og far og mor og mine brødre. Ikke? Og det var meget sådan, kan du få det meget målrettet, meget sådan med Sørens, min brors, det skulle være færdigt. 14 dage kunne du få, ikke? Og så det næste, så laver du den der, det kan du godt lave på 8 dage. Og på den måde havde jeg helt styr på, at jeg nåede mine ting. Og det har jeg haft lige fra en lille pige. Men det er jo også den der med, at når jeg sad dernede, eller når jeg sad i mit værelse deroppe, jeg kunne sidde helt for mig selv, ikke? Og være så glad over at sidde og tænke over livet, eller hvad jeg dengang, det må nok været skole mere at have tænkt på, ikke? Men også over, hvem der skulle have de der ting. Jeg sad og syede. Så for mig er det utrolig vigtigt. Jeg vil ønske, at jeg kunne få de unge mennesker til at være... Nu er der jo mange, der er glade for at strikke, ikke? Jeg startede med nogle af mine børnebørn, da de har været de der sådan 7-8 år. Jeg tænkte, jeg har jo selv lært af min mormor at brodere, ikke? Det er jo 100% sådan min ledestjerne, ikke? Og så syede de sådan en dag en weekend hos mig, og så da de skulle hjem, de nåede jo altså ikke engang et hjerte. Jeg tror, det var et hjerte, eller også var det et hus, de skulle sy, ikke? Og du ved, når tråden, den laver altid knuder, ikke? Og så skulle jeg jo, så var det altid mormor, der skulle sidde på den der knude ud igen, ikke? Og jeg tænkte, bare de kunne fange glæden ved at sidde og blive færdig med noget. Og da jeg så skulle hjem, ikke, så sagde jeg, skal I ikke have det med hjem? Det kan være, I kan sy, have lyst til at sy. Det ligger så godt her hos dig, mormor. Det er ikke kun papiret, man ikke kan tage fra Jette Frølich. Hendes vilje og stædighed er stålfast, også selvom det kan være kontroversielt og imod tidens normer. Jeg synes også, det lyder til, at der er noget stædighed i dig. Hvad? Jeg er meget stædig. Når jeg vil noget, så vil jeg det. Ja. Men det er der jo ikke noget galt i. Nej, overhovedet ikke. Men jeg ville. Men det var også det der med, at hvis man nu skulle... Da jeg så blev alene og skulle forsørge alle de der børn, ikke, så siger jeg... Ja, men der var jo ikke mange, der troede, jeg ville. Mine forældre var meget imod, at jeg blev skilt, fordi de sagde, at en pige kan jo ikke klare at bo i et pænt hus i Trøvet og have 4 børn og have tro, at man kan leve på den måde, at de får en uddannelse osv. Ikke? Og så tænkte jeg, ja, altså, det skal jeg nok vise, for jeg ville skilles. Det var også, så mange gange så siger jeg, hvad har jeg lavet det her firma for? Har jeg gjort det på trods? Fordi jeg var nummer 4 efter 3 drenge, og det var jo fuldstændig ligegyldigt med en pige, om hun havde uddannelse, eller hun ikke havde uddannelse. Jeg skulle bare blive gift, og så skulle jeg ikke mere tænke på mere, og føde nogle børn, ikke? Og sådan hvordan, ikke? Det var jo slet ikke op i tiden med, at det var kvinderne, der var de toneangivende. Jeg siger ikke, at jeg er toneangivende, men det der, min teori er, jeg er slet ikke kvindetalskvinde, men jeg synes, at kvinder er jo lige så velbegavede som mænd. Det burde være sådan så, at de havde nøjagtigt samme muligheder. Det burde ikke være sådan, at fordi man var kvinde, så blev du rykket bagud af mænd. Også at det er forkert til den samme job, må man også gerne give den samme løn. Fordi jeg synes, de gør nøjagtigt det samme. Og
uanset om, så siger der jo nogen, jamen, de er jo også børn, det skal tage tid. Man kan sagtens, du ser, når jeg kan starte et firma og have 4 børn, ikke? Og de var jo små dengang, ikke? Men jeg kunne da godt køre til fodbold og køre dem og til tennis og alt muligt. Det kan man godt, hvis man vil det. Det er jo også der, jeg kommer stedigheden nok også ind. Jeg ville, ikke? Og jeg var helt sikker på, jeg vil ikke sige, at jeg vidste, at jeg skulle lave et julefirma. Ingen anelse om det. Men jeg vidste, at jeg ville kunne klare mig selv. Det var sådan mit mål, fordi det var så meget imod, hvad jeg opdragede til. Det var slet ikke nødvendigt, det der. Jette gik imod tradition med tradition, og julen gav hende en selvstændig levevej. Hun ville klare sig selv, også i en hård modvind af fordomme og generaliseringer. Og dem har der været mange af. Og ingen kunne fatte, at jeg som kvinde kunne leve eller jord forsørge 4 børn. Ikke? Og så sådan lidt, når jeg var nede, hvor vi mødtes, ikke? Så et lille hjerte i dag, Jette. Altså du ved, sådan op fra og ned, ikke? Sådan skulle man høre på den der, ikke? Ja, og jeg gik med, for jeg tænkte, det her, det skal du ikke bruge dine kræfter på, og skulle sidde og overbevise dem om, at det er lige så godt som det andet. Ja, jeg har lavet et lille hjerte i dag. Så spillede jeg med på den der, fordi jeg tænkte sådan, jeg skal nok vise dem en dag, ikke? Og sådan, det var altid det der med, lille Jette, ikke? Og så lige pludselig, sådan typisk sådan noget, hvad der sker, ikke? Så gik jeg fra, jeg havde en lader, en russer, ikke? Sådan, hvor jeg kunne have kasser i og sådan noget, ikke? Og så gik jeg fra den over til en Golf Cabriolet. Og så skulle du se dem. Er det din bil, den der, ikke? Fordi det var jo noget, man kunne forstå. Så måtte jeg jo tjene penge. Altså, det var... jeg har jo... Altså, de mænd, hvis du vidste sådan op fra og ned, ikke? Og så, ja, når vi nu bliver gamle, Jette, så vil vi gerne have det hånd op, eller så vil vi gerne sidde og være hjemmearbejder hos dig. Så sagde jeg, det er jeg ikke sikker på, at I fingre nemt nok til. Og det var kun det der med, at man skulle sidde, mine hjemmearbejdere, de sad jo dengang, jeg havde det i Danmark. Det var jo kun at sidde og prikke ud, så der var ikke noget svært i det. Men det skulle jeg ikke have dem til. Vel? Så sagde jeg, nej, det kan I ikke finde ud af. Det kræver noget. Jeg havde min yndlingshistorie, det var også, hvor jeg havde en rigtig pæn fyr til bords, ikke? Og han var advokat og en af de store kanoner. Og så siger han, hvad laver de? Og så sagde jeg, jeg klipper. Er det damefrisør? Og så, når du er damefrisør, så er du altså fuldstændig blæst i hovedet i mænds øjne. Ikke? Og jeg tænkte, nu skal han fandme stege sit eget fedt. Ikke? Så jeg tænkte, nej, nu skal han altså få lov til at sidde lidt på limpinden. Ikke? Og så sagde han, har de deres egen salon? Nej, det er ikke sådan en salon, men jeg har faktisk nogle ansat. Han var stadig helt oppe. Ikke? Og så sagde han, om det var en stor salon, ikke? Nej, det var ikke en stor salon, men jeg var tilfreds med den, sagde jeg så, ikke? Og så havde han helt mistet interesse for mig, fordi nu var vi jo færdige. Altså, i alverden skulle han snakke med mig om sig bagefter. Ikke? Og så kom hans kone hen, ikke? Og så siger hun, nej, Carl Viggo, eller hvad noget hed. Han var Jette Frølich til bords, ikke? Og han ved ikke, hvem Jette Frølich var, ikke? Og så siger hun, jamen, du kan godt huske, der, hvor vi har været nede både på Hanslund og Gamle Holte går til de store udstillinger. Hun udstiller, du ved, i Enums bolighus. Ja, hun blev julekunstner. Og så gjorde han det, som måske var det eneste, han kunne gøre. Han sagde ikke et ord, drejede sig om, og så gik han. Og jeg så ham ikke resten af aftenen. Og jeg tænkte, så har jeg alligevel. Jeg synes selv, at jeg havde været fræk. Altså, det må jeg indrømme. Jeg tænkte bagefter, det var tarveligt gjort, for han må jo have kunne mærke, hvor pinligt han havde opført sig. Ikke? Og jeg tænkte, måske har jeg givet ham en lærestreg. Ikke? Og jeg tænkte, det er jo ikke min opgave, fordi det kunne jeg godt fornemme før. Jeg ønsker ikke at dosere mine meninger. Folk må selv have lov til at have deres egne. Men det var altså som om, jeg tænkte, det er for arrogant det der. Fordi man er, nu siger jeg damefrisør, ikke? Så er man altså ikke noget der. Ikke? Status og arrogance skræmmer ikke fru Frølich. Det gør kopister heller ikke. Så i gamle dage var der jo messer også i Formland, ikke? År herovre. Ikke? Og så når jeg nærmede mig nogen, som havde kopieret mine ting, du ved ikke, det var der jo selvfølgelig, var der det, ikke? Og så nej, nu kommer Jette Frølich, og skyndte de sig sådan at gemme tingene lidt væk og sådan noget, ikke? Og så sagde han, ved hvad, I må lave lige nøjagtigt, hvad I vil. For jeg sagde sådan til mig selv, det er en meget god sætning, det er, at originalerne går altid forrest. Det er kopisterne, der æder kopisterne.
originalen kan de jo ikke ramme, for så var det jo ikke originalen, vel? Så var det jo igen. Altså, du kan ikke komme over den, der går forrest der, ikke? Så der, hvis du kopierer, hvis du er kreativ, så kan du selvfølgelig, der kan sagtens være nogen, der er meget dygtigere end jeg, ikke? Men en kopist kan ikke passere mig. Og det er jo sådan noget, der så siger, jeg tænkte, lad dem dog bare sidde og rode med og finde ud af at få hjemmearbejder i gang. For det har jo været fordelen med mit liv, det er, at jeg jo startede fuldstændig fra scratch, ikke? At jeg havde jo måske 5 hjemmearbejdere, da jeg startede i Danmark, ikke? Og endte med at have 75 hjemmearbejdere. For det originale og traditionelle består. Både i håndværk og hårde tider. Jeg blev ringet op af alt for damerne om, hvad jeg mente om nu, hvordan julen ville blive her med, efter, altså nu under coronaen. Ikke? Så sagde jeg, du kan være 100% overbevist om, at det er alt det nostalgiske, der kommer. Ikke? Folk, når der er krise, så vender du indad, så trækker du gardinerne ned, og så tænder du et levende lys, og så skal vi rigtig hygge. Vi holder jo sammen, ikke? Når det er opgangstider, om med vinduerne, lyse farver og hvidt, ikke? Og der var der også engang en, der sagde, at jeg skulle jo være trendsetter med så ringede det til en forretningsmand, så sig mig lige ting, får vi opgangstider næste år, eller får vi nedgangstider, for jeg var jo altid 1 år eller 1,5 år før i tiden, ikke? Og det er det. Jeg følger jo ikke, hvis du ved ikke, hvor meget du kender til mine ting, men jeg har jo aldrig haft det sådan, så at jeg lavede, du ved, der var nogle gange, hvor julen skulle pludselig være sort, og så skulle den være lille, og så skulle den være dit. Jeg er overhovedet ikke interesseret i det. Det er i krisetider, at vi evaluerer og revurderer vores tilværelse. Vi finder ud af, hvad det er, der virkelig betyder noget for os. Og det gjorde det også for Jette, da hun startede sin forretning, og den overbevisning holder hun stadig fast i. Jeg er ligeglad med penge. Jeg har selvfølgelig altid været nødt til at tjene pengene, for når man skal forsørge nogen. Ikke? Men for mig har det aldrig været det, der har drevet mig. Det har altid været sådan noget med, at jeg sådan har tænkt, jeg kunne godt, da jeg startede, sige, jeg skal bare doble hvert år. Ikke? Startede med måske at have en ordre på 15.000 eller så. Jeg skal bare doble hvert år. Så bliver den 30, så bliver den 60, så bliver den 70, så bliver den 120. Og så da jeg så nåede millionen, så kunne jeg godt mærke, at nu begyndte det at knive, om et menneske kunne klare det. Ikke? Og så stadigvæk kunne man godt komme højere. Og så måske 1,5 million, og så sagde jeg, nu må jeg have nogen, der kan også hjælpe. Ikke? Så du ved, jeg har jo, du tror, jeg har på min egen krop mærket, hvad det vil sige. Men det har hele tiden været den der spore, at jeg skulle videre og videre og videre. Ikke? Men jeg skulle jo ikke blive, det har slet ikke været min drøm, at jeg skulle blive, nu er jeg slet ikke millionær, men at det var et spørgsmål om at ende med, altså hvis jeg har et yndigt hus, ikke? Og jeg kunne klare at forsørge 4 børn, og det er for mig mere end rigeligt. Drømmen var ikke at blive millionær eller anerkendt. Det var at være fri, som en fugl, der selv bestemmer, hvilken vej den flyver. Jeg skal ikke bare sidde der. Jeg kunne som min mor sad der fredag, du ved, og skulle have husholdningspenge, ikke? Og jeg tænkte, jeg skal ikke sidde der. Og min far kom så smækkede han 100 og så 100, og så sagde han, ja, vi skal også have gæster på fredag, og der er en til ovenpå, og jeg tænkte, nej, det er ikke mig at skulle sidde der og skulle modtage pengene. Det skulle jeg selv. Fordi det giver jo, når du selv har tjent pengene, det giver dig jo en helt anden frihed. Jeg har altid drømt om at være fri. Jeg har altid drømt om, jeg ville gerne være en fugl, for så kunne jeg flyve hen, hvor jeg selv ville. Frihed er for mig nok det vigtigste her i livet. Man siger, at tid er penge, men det betyder ikke, at man skal forkaste tradition og betydning. Jette tror på, at følelser og fodfæste er vejen til nærvær. Man kan ikke bare smække en lyskæde på bordet, og så er det jul. Det tager tid at lave jul, og den kan ikke købes. Den skal skabes. Jeg er så ked af, at der er kommet det der sådan lidt hurtigt. Vi skal bare have et eller andet. De kaster en lyskæde ud på bordet, og så er det jul. Altså, jeg er så ked af, at man ikke sætter sig ned og laver for eksempel en klippedag med børnene. Altså det der, at de ikke får lidt tradition med, og jeg mener, at de unge i dag mangler, altså fodfæste. Mange af dem mangler i hvert fald noget. Jeg siger altid, det er godt at have rødderne godt plantet i jorden, ikke? Så kan du modstå, hvis du er et træ, ikke? Kan du modstå vind og vejr og alt muligt. Men du ved, her er jeg forankret, ikke? Og det er det, jeg føler desværre med mange af de går ind i, Søstrene Grene, og så går de ind i alle de der tierbutikker og sådan noget, ikke? Og det er for dem fuldstændig ligegyldigt, børnene får lov til at vælge. Selvfølgelig, hvis de skulle vælge en
rød næse, du ved, sådan skrige rød næse, det er da klart, de vil da synes, nej, hvor er det, den vil jeg gerne have, og sådan noget. Men der er jo ingen føling, der er jo ingenting i sådan en rød næse, der er lavet ude i Kina, undskyld, jeg siger det. Det er der jo ikke, den er jo lavet bare en eller anden har siddet. Der er jo ikke nogen historie i den der, hvad? Ser du en chance, hvad skal jeg sige, en åbning for, at traditionen kommer tilbage, eller tror du, det er et overstået kapitel? Jeg er bange for, at der bliver en lille enklave, der vil holde fast, ikke? Jeg tror altså desværre, at den vil forsvinde. Det bliver en anden form for jul. Det bliver den hurtigere jul. Og jeg hader for eksempel den amerikanske jul, det der med, at du tænder et juletræ, og så alt blinker jo, ikke? Og alt er pyntet. Det er bare at trykke på en knap, så står juletræet, og så stritter det hele. Jette er fast i sin tro og overbevisning. Troen på den traditionelle jul, hvor man gør sig umage og tager sig tid. Og hun håber, at den kommer tilbage med alt, hvad den indebærer. Det kæmper hun for med næb og med klør. Og sådan noget om, hvad julen betyder. Sige, I skulle gøre det der med noget sammen med jeres børn. Fordi det eneste, jeg bliver rigtig glad, når der så kommer der sådan en, der ringede til mig her for nylig, og så siger hun, at jeg er jo 4. generation nu. 4. generation, ja. Hun havde været der, altså med sin mormor, med sin mormor og sin oldemor, ikke? Og så tænker man, det er jo nogen, det er jo sådan en, du ved, kommer ind, ikke? Og så kender det også, og siger, har den der følelse af, det var jo som der mormor levede, ikke? Eller, det følelse, kan I godt høre, det er jo det, der betyder rigtig meget for mig, ikke? Fordi ellers så verden, det går jo hurtigt. Og nu kommer du med alle dit broadcast og alt det der, og så tænker man også hele tiden, bliv du ned på jorden, så vi lige kan håndtere det. Du skal have sjælen med, ikke? Du skal have det hele med, og dine børn skal med ind i det, og du skal lige begejstre dem til det der med, nu skal vi altså prøve at lave noget, ikke? Og så kan du finde en gren derude, ikke? Og sige, den skal vi altså have pyntet i dag. I klipper nogle ting til det der, og alt er jo lige godt. Altså, der er jo ikke noget med, man så kan sige, at det der er pænere. Nej, at det ikke der. Det må man aldrig til børn. Altså, der var engang en fyr, jeg arbejdede sammen med, ikke? Og så sagde han, skal vi betale dyre dekoratørpenge, du ved, jeg tror, hun fik 5.000 eller 6.000 om dagen, ikke? For at du sidder og pakker de der julepakker, det var nede i det danske hus i Paris, ikke? Og hun sad og havde altså en halv time, inden hun skulle ud i lufthavnen, ikke? Og så ganske naturligt, så tager hun og pakker nogle julegaver ind. Straks så var han sådan en forretningsmand, ikke? Så siger han, er det vi betaler for? Det kan jo hvor min au pair-pige derhjemme sidder og lave. Så er man altså lige ved at smadre ham ind i hovedet der, ikke? Fordi, altså, det er jo igen at have sådan en helt misforstået indstilling til, hvordan det er, ikke? Jette Frølich har kæmpet for julen i 50 år. Mod fordomsfulde forretningsmænd og hård selvkritik. Mod den travle modernitet, hvor der ikke er tid til at gøre sig umage og være personlig. Og mod forsømmelsen af nærhed. Hun kæmper stadig for retten til at tro på det traditionelle, på at udtrykke følelser via håndværk, på at gøre indtryk og have et eftermæle. Og det bliver hun ved med, indtil ringen slutter. Holder du nogensinde op med at designe og kreere og tænke? Og... Nej. Jo, når jeg ligger ned. Og når du lægger låg på mig. Så står der så på bagsiden af min sten, som nu skal ligge ned, ikke? Og så skal bare stå mit navn. Og jeg skal over i sådan skovkirkegård, hvor jeg bare skal sådan meget enkelt, ikke? Men på bagsiden har i mange år har jeg sagt, nu nåede hun ikke længere. Fordi nu var der sat grænser. Nu skulle jeg op til her, ikke? Nu nåede jeg ikke mere på den her jord. Jeg har jo altid det der mantra med, jeg skal lige nå det der. Jeg skal lige nå det der. Ja, du kan ikke få mig ud af huset, uden jeg tænker, hvis jeg lige nåede det der med at stryge den du der, ikke? Det ville være rigtig lækkert. Så kunne jeg lige nå det med, ikke? Fordi hvis jeg kan jo ikke nå alt her i livet. Men det er noget med min drøm er jo, at jeg elskede matematik. Eller jeg bliver også matematiker, men i underskolen ved du, når du laver divisionsstykker, ikke? Så skal det jo gerne ende med, at det går op. Ikke? 0, og der lærte vi i underskolen, at vi skulle sætte P på. At det, så stod der jo, det gik op. Ikke? Og for mig er det et eller andet med, at livet skal gå op. Og hvis livet skal gå op, så vil jeg jo gerne have, jeg vil drømme om, at jeg kunne lukke mine øjne og sige, at ringen var sluttet. Det ved jeg jo ikke. Så langt er jeg jo ikke. Men det ville være dejligt.
Vores samtale er slut, og vi rejser os og går i fællesskab tilbage til færgen. Der er stille, mens vi går der ved siden af hinanden, fuld af tanker og refleksioner og inspiration. Jette Frølich har gjort et indtryk, et stort et af slagsen. Hendes beretninger om at gå imod strømmen i jagten på friheden har sat sig, og hendes anekdoter om fordomme og modstand har givet mod. Hendes fortælling om den nære, personlige jul har givet lys og glæde i den mørke november. Og jeg tror, at næste gang jeg ser et skævt, fejlfledet julehjerte ved siden af en elegant fe i messing, så vil jeg tænke på Frølich og retten til at tro. Og da vi sejler mod Esbjerg, så tændes julelysene på kroen, og det skinner som et lille guldhus hele vejen over Grådyb, indtil vi rammer kajen i fastlandet. Nu er det jul på Fanø.